Vi snakker meget om det her med, hvor fantastisk det har været, og hvor hurtigt det egentlig er gået her ved Dinex. Altså fra 0 til 70%, og nogle af vores markeder ligger helt op på 90% og 95% faktisk. Altså de ringer slet ikke mere, og de mailer ikke. Altså stort set alt kører via vores e-commerce platform. Det biprodukt, der er, når du forbrænder diesel i en lastbil, så kommer der noget ud af udstødningen, og det skal helst være så rent som overhovedet muligt. Det er egentlig det, som Dinex producerer. Vi har salgskontorer, vi har lagerlokationer, vi har produktionsanlæg rundt omkring i hele verden, lige fra Kina til USA til Tyrkiet. Vi har jo det her udtryk easy to do business with, og det synes jeg egentlig, at vores platform lægger op til. Det er jo, mange gange er det jo helt basale ting, som egentlig gør, at løsningen bliver sindssygt god. Altså, hvad er min pris? Hvor meget har I på lager? Hvornår kan jeg få det? Fragtprisen. Men det, der foregår i baggrunden, det er jo det, typisk man ser på B2B-løsninger, hvor det bliver meget komplekst. Vi har simpelthen nu løsninger på det amerikanske marked, hvor man kan tage stelnummeret fra en lastbil, slå ind i vores løsning, og så vil man se det udstødningssystem, der er tilpasset det specifikke stelnummer. Og det er en ret unik løsning, vi har lavet. Den ser man ikke andre steder, slet ikke inden for, den tunge sektor. Og så bruger vi jo Biscuits, PIM og DAM-system. Altså PIM med alle vores produktdata, og så DAM, hvor vi har alle vores billeder inde. Det er alene, at du kan rykke, lidt rodet data ud af vores eget ERP-system, rykke alt det ind i Biscuit-systemet, få det justeret ind, få fjernet stavefejl, få de rigtige billeder ind, og så bruge Biscuit-systemet til det. Det er det, vi gjorde ved Dinex, og det har været en kæmpe hjælp. Det er rart at kunne fjerne data, mingelere rundt med det, forfine det, og så proppe det tilbage igen i ERP-systemet. Det har virkelig været en kæmpe hjælp. Det har det. Når vi kigger ud i fremtiden, så er der ingen tvivl om, at vi kommer til at booste den her løsning her konstant. Og vi får konstante kundeønsker ind. Kan I det? Kan I lave det? Kan I udvikle det? Og det hopper vi ombord i. Det gør vi.